Eriksson, der går og tager sig til hovedet. Flot Brøndby-spil. Ja, det kan ikke være over spillet. Han tager sig til hovedet. Det må være smerter her. Holmen kommer udenom Carlsen, og så Holmen bliver ved. Og så står det 2-0 til Brøndby. Fremragende solotur af Samuel Holmen der. Har ikke lavet så mange mål. Har faktisk ikke scoret i SAS-ligaen før i dag. Hans første SAS-ligamål scorede altså også i pokalfinalen i torsdags. Nogle flotte mål, de laver Brøndby her. Nej, det er rigtig, rigtig godt det her. Det er altså en brydekamp mellem Holmen, der søger ind på Morten Carlsen her. Og så er det altså en brydekamp, hvem der er stærkest. Holmen slipper at lave lige en kanal der. Sparket for ende. Værsgo. Og så bliver det 2-0 til Brøndby via målscorer med overlegen udført af Samuel Holmen. Samuel! Ja, han vil gerne på landshold. Og jeg skal love for, at han gør, hvad han kan i øjeblikket. Pokalfighter. Målscorer i torsdags.